Hej og velkommen til maltmaster.dk. Der sælges i Danmark flere forskellige mærker af mikrobryggerier til hjemmebrygning, og ved første øjekast ligner de hinanden. Vi har dog i vores modeller forsøgt at tage det bedste fra dem alle. Vores mikrobryggerier bliver importeret direkte fra producenten. Ingen fordyrende mellemled, og derfor er det muligt at tilbyde vores maskiner til meget konkurrencedygtige priser. Vi har, som I kan se på hylden her, 3 forskellige størrelser i henholdsvis 30, 45 og 60 liter. Jeg vil fra Maltmasteren gerne vise jer, hvad vores mikrobryggerier de indeholder. Vi har her vores 30 liters anlæg. Det her det er basismodellen uden ekstra accessories. Jeg vil gerne lige først forklare, hvad der sker udvendigt på maskinen. Der er selvfølgelig et låg, og i vores maskiner, der laver man mæskningen igennem centrum af maskinen. Andre maskiner, der gør man det fra siden. Vi har erfaring med, at mæskning fra centrum fungerer bedre, end hvis den bliver mæsket fra siden. Så har vi ned i bunden, der er selvfølgelig der er tænd og sluk on and off for selve displayet, og så er der en on and off for pumpen, der sidder her. Gryden den er elektronisk styret. Det vil sige, at det foregår via displayet hernede. Og du har 2 muligheder. Enten så kan du køre en ølbrygning manuelt, eller du kan køre den via en opskrift. Det vil sige, at du kan indtaste de forskellige trin, som der er, når du laver en øl. Hvis vi så går videre, så har vi her en hane. Den kan bruges, når at du tømmer urten over i din gærspand eller din gærtank. Der sidder et bazooka-filter indvendigt, så du ikke får alt muligt affald med, som du egentlig ikke skal have med ud i gærspanden. Ydermere så kan du bruge hanen, når du gør gryden ren, til at tømme det hele ud. Her har vi så stigerøret, der angiver i liter, hvad der er indvendige mæske i selve kedlen her. For at få den korrekte angivelse, er det nødvendigt, at man tager låget af. Ydermere er det en god ting at holde øje med literangivelsen her på stigerøret, at det er vigtigt, at der altid står væske i bunden af gryden. Der sidder, som også før sagt, en magnetpumpe, der sørger for cirkulationen under mæsningen, og magnetpumpen, den må ikke køre tør for væske. Gør den det, så brænder den sammen. Så husk det, hold øje med literangivelsen på stigerøret. Så har vi her cirkulationsrøret. Det har direkte tilgang ned til pumpen, der sidder herunder. Pumpen kan man ikke se. Den er gemt væk af bundpladen. Pumpen den trækker direkte fra bunden. Det vil sige, at der bliver ikke noget overflødigt. Det er ikke sådan, at den trækker sådan et stykke over bunden. Den trækker direkte fra pumpen. Det vil sige, at når man skal pumpe det ud i gærspanden for eksempel også, så er der ingen spild. Man monterer overløbet her på cirkulationsrøret, og så foregår mæskningen selvfølgelig den vej her. Man kan ydermere vælge at påføre en spraykugle for at få en bedre fordeling under mæskningen. Bruger man så pumpen, når man skal køre ud i gærspanden eller gærtanken, så kan man løsne her, og det vil sige, så drejer man den ud her, og så kører man det ned i gærtanken eller gærspanden. Det sagde jeg også før, at man kan selvfølgelig med fordel også bruge hanen, hvis man hellere vil bruge den, i stedet for at bruge pumpen. Når du er færdig med mæskningen, er bryggryden indrettet sådan, at du kan hæve indsatstiden i 2 niveauer. Du bestemmer selv, om det er niveau 1 eller niveau 2, alt efter hvor stort dit bryg det er. Når den er oppe i de 2 niveauer, så kan du med lethed eftergyde med vand. Den øverste si kan tages af. Det er vigtigt, at når man starter med at komme malt ned i indsatssien, at proppen er på, ellers så løber malten, så kan du risikere, at malten løber ned i hullet der, og så ned i bunden af gryden. Og det er ikke særlig ideelt.
Men du kan som sagt tage den øverste plade af, og så er der mulighed for at justere den ned, hvis at du kører med et mindre bryg. Der sidder en knap her, som du justerer ned med. Alternativt, hvis at man ikke vil bruge overløbsrøret, og jeg skal være ærlig at sige, når jeg brygger øl, så bruger jeg ikke overløbsrøret. Jeg synes, det sidder i vejen for mit vedkommende. Og så derfor har vi valgt, at der er en ekstra bundsige med til selve anlægget. Nu kan vi komme ned her. Det vil sige, så kører du bare rent her, uden at man har overløbsrør. Selve den øverste mæskeplade, den bruger jeg heller ikke. Jeg bruger i stedet for selve cirkulationsrøret og kobler så spraybollen på, uden den øverste mæskeplade. Det bestemmer man selv, hvordan man vil gøre. Det tænker det er op til ens egen tålmodighed og samvittighed, hvad man har lyst til at gøre. Indvendigt i gryden, der er der, det er jeg ikke sikker på, at man kan se, der er der også literangivelse. Ydermere så sidder der termostaten, den sidder nede i bunden. Og i forbindelse med termostaten, der er der en termosikring. Det vil sige, at hvis at gryden bliver for varm, så slår den fra, og den tænder ikke igen, før at den er kølet ned. Og så var der som sagt, der sidder et bazooka-filter på hanen, for at undgå at få en masse rester med ud, som egentlig ikke skal med ned i gærespanden. Det var så en introduktion til vores basismodel. Hvis du som nybegynder skal ud og investere i et mikrobryggeri, tænker jeg, det vil være fornuftigt, at du bruger måske lidt flere kroner og øre, og så køber et kit, hvor du får tilbehør med. Hvis du går ind på vores hjemmeside, der har vi også kitten listet, og hvis det er til den 30 liters, så følger der en chiller med i 8 meter, og hvis det er til den 45 liters og 60 liter, så følger der en chiller med i 60 meter. Begge chiller, de er monteret med slangekoblinger. Når man bruger en chiller som dem her, vil det typisk tage 30-45 minutter at køle en urt ned. Hvis man undlader at bruge en chiller, vil det tage flere timer, før du har kølet en urt ned. Så ganske fornuftigt at bruge lidt flere penge på en chiller. Ydermere så medfølger der et humlefilter. Humlefilter som det her er 35 cm lang, og det bruges under kogning, når du tilfører humlen til urten. Det skal ikke direkte ned i urten, det skal i et humlefilter, ellers så er jeg sikker på, at du bliver træt af at drikke din øl. Ydermere så medfølger der en brygske. Brygskeen bruger du, når du starter ølprocessen, det vil sige, hvor du blander vand og malten. Så er det ganske fornuftigt at give det en omrøring med en brygske som denne. Det sidste tilbehør, der er med til vores kit, det er en isoleringskappe. Den kan let monteres med velcro-bånd. Så tænker du sikkert, hvornår skal man bruge den? Ja, du skal selvfølgelig ikke bruge den om sommeren, hvor der er 30 grader. Men står du i en garage eller en carport en efterårs- eller vinterdag, hvor der kun er en 5-10 grader, kan du med fordel montere kappen her, og så vil du spare energi, og ydermere vil du få nemt ved at varme din urt op til kogepunktet. Det var en kort præstation af vores mikrobryggerier. Du kan se mere ind på vores website maltmaster.dk, eller du er også velkommen til at kontakte mig på telefon 98 17 27 33, eller send eventuelt mig en mail. Så har jeg kun at sige held og lykke med ølbrygningen.